Jeg vil deltage i sådan et interview, så kunne jeg da ikke sige nej til det, fordi det er en fed tid, han ikke fremad har givet mig, så jeg vil gerne give lidt igen i de her tider, hvor man ellers ikke kan komme ud og spille fodbold med hinanden, have de fede oplevelser på træningsbanen og inde i saunaen, komme til at svede lidt med hinanden og dele en øl, komme til at drikke de samme flasker og se nogle af kammeraterne, der smadrer en flaske, så må vi jo tage ind på holdet igen og tage en kasse mere. Goddag. Navnet er Lars Kjær. Jeg spillede i Fremad i en 4,5 sæson. Efterhånden blev det nok til. Det er ved at være nogle år siden. Der var en knæskade, der drillede lidt, så måtte indstille karrieren. Min bedste fremadkamp, det ved jeg ikke, om det var, men den, jeg husker klarest for den fedeste oplevelse, var en kamp på hjemmebane for CSX-holdet. En blodværdig karriere, hvor vi spiller mod Rocco Barde på hjemmebane. Vi har fået tildelt Teglparken. Så der var store forventninger til, at vi kunne hive en oprykning på hjemmebane anden til spillerund mod Rocco Barde. En kamp, der starter fuldstændig fremragende. Vi kommer foran 2-0, mener jeg. Det er en hel sæson faktisk, hvor jeg mener, det er Leif Johansen, der står ved roret i en trænerrokade, vi får krøllet sammen, hvor han skal hjælpe os til den oprykning og komme op i Serie 5 igen, hvor vi så kom fra. Jeg starter i Fremad som en offensiv spiller, da jeg kommer derud, men hvad Leif Johansen og guderne ellers ved det, så ender jeg som centerback i den her kamp. Blandt andet på grund af en tidlig skade til Morten Hesseldal, glasbenet, der ikke kan holde til særlig meget. En hel sæson, hvor vi har en Daniel Ditlev, vores egen lille Pirlo, der render rundt og kreerer det ene lækre opspil efter det andet, men op til kampen, jeg tror 5 minutter inden kampstart, der må han simpelthen trække sig. Han kan ikke spille. Så må vi andre jo gøre lidt ekstra, der vi nu kører. Jamen, som sagt, så starter kampen rigtig fint. Vi kommer foran rimelig komfortabel 2-0 i løbet af en halv times tid, vil jeg tro, eller sådan noget, på 2 mål af Audi. En rigtig farlig mand, vi havde fra Litauen, tror jeg, han kom fra. Farlig angriber. Generelt offensiv spiller. Måske begynder vi at tage lidt for let på det. Vi lukker minikampen på nogle dumme ting. Jeg kan altså huske, at Rasmus Jenner står en fremragende kamp på kassen, generelt hele sæsonen igennem. Der er nogle små koks, vi laver og hister her, og får dem lukket ind i kampen lidt tidlig i anden halvleg, tror jeg, til en 2-1'er, men vi kommer så foran igen. 3-1, tror jeg, på et mål af vores allesammens Ejner. Han får travet sig igennem et forsvar på underligste vis, men han er jo bare en maskine, der vil igennem, og han får scoret det mål, og ja, det er jo tiljublet efter kampen heldigvis, da det ender godt. Men ellers en kamp, som bliver husket på mange, mange ting, hvor vi stiller op i en mærkelig formation, ender det med, hvor jeg selv kommer i midterforsvaret for første gang nogensinde, altså har jeg spillet en solid venstre bak gennem hele sæsonen. Det var Leif Johansen, der hiver den igennem. Det er en uvant position for en spiller som mig, som ikke er den hurtigste og heller ikke har højden, så er det ikke nemt at midterforsvare. Men om ikke andet, så kæmper vi med næb og klør for at holde vores udbarte angreb, der bare vil fremad. Lidt i takstokkene. Vi kæmper lidt med dem. Det er nærmest en tekstpointskamp, vil jeg vurdere den til. De ligger lige efter os i kampen om oprykningen. Så den er meget vigtig, og vi er måske rigtig glade, at vi kommer foran 2-0, og igen, måske bare tager lidt for let på det. Så dummer vi os sgu en gang til ned i forsvaret, og vi får det ikke til at hænge sammen, forsvar og midtbaneangreb, så der bliver alt for langt mellem kæderne. Og så får de sgu score til 2-3 med et par minutter igen, tror jeg. Og i overtiden, der, jeg tror, det er et hovedstød, de har på en død bold, der simpelthen rammer stolpen 30 sekunder før tid. Så havde de fået en uafgjort der, så havde vi sgu ikke sikret. Så det var meget, meget vigtigt og meget kaotisk i boksen. Det var næsten med alle 11 mand nede i eget felt til sidst. Når jeg sådan ser tilbage på den kamp, jamen, hvad husker jeg mest? Det er måske bare, at det,
hele kulminerer i en, i en kæmpe sejrsrus, oprykningsrus, hvor der er noget øl og champagne, som flyver rundt på, ind på Teglparken, og måske derfor, de har valgt at lægge den om i dag, det skal jeg ikke kunne sige, men der røg i hvert fald nogle kapsler, vi skulle have fjernet bagefter, og nogle champagnepropper. En del timer i saunaen med nogle kasse øl, kunne jeg forestille mig, der har været også. Det er næsten svært at skælde de aftener fra hinanden. Selvfølgelig efterfuldt af en god aften og nat inde på baren, vores tilhørssted. Generelt rigtig, rigtig fed tid, om det hedder C6 eller C1, i fremad er egentlig fuldstændig ligegyldigt. Det er i hvert fald mit indtryk i de år, jeg havde derude. Så det er bare en generelt god tid, jeg ser tilbage på som fodboldspiller. Det er over for mit vedkommende. Det kan være, det hedder Old Boys engang. Det må vi se, når alderen når dertil.